Før jeg dør, vil jeg gerne slendre byen igennem en sidste gang. Det skal være mit sidste beskedne ønske. Jeg vil gå på mine fødder igennem min by, igennem København, som jeg har gjort så mange gange før. Men jeg vil vide det en sidste gang, så jeg vil vælge min rute med omhu. Jeg vil gå ned ad Istedgade eller Vesterbrogade, og gå ned ad alle de små solløse sidegader med deres nedlagte butikker. Og jeg vil se på alle antikvarudstillingerne af guldnede gardiner og fedtede gasapparater. Og jeg vil rode i bogkasserne, og jeg vil ingenting købe. Og ikke fordi det er sidste gang, men fordi jeg aldrig roder i bogkasserne for at købe, men for at rode i dem og tænke på, hvor kort og mærkeligt livet er. Og jeg vil se børnene lege i de små firkantede, stenede, forblæste baggårde. Og jeg vil høre dem råbe til og efter hinanden. Og jeg vil se mødrene læne sig ud af køkkenvinduerne og kalde dem ind, når maden er færdig. Ud af vinduerne vil der hænge tørresnore med familiens undertøj, det vil blafre i vinden. Og jeg vil gå igennem Vesterbros digterkvarter i Skumringen. Jeg vil slendre langs med Saxogade, Øenskærsgade, Kingosgade. Og jeg vil gå ind et sted på et af værtshusene, måske Café Guldregn, og få en bitter og ikke andet, ud og videre. Jeg vil slide mine såler flade den sidste slendretur i København. Jeg vil sige farvel til min by.